det er naboer, alle sammen. Der er ikke noget som damer. De passer lige til mig som nåle til en tråd. Der er ikke noget som damer. Forretning først. Du gamle, så noget den retning skal der bare komme til mig med. Alt hvad du vil. Morgen, middag, aften. Der er sgu næsten lige så mange penge i det som i porno. Der hæver temperaturen i en gammel dreng. Ja, jeg kan lide damer, ja, jeg kan lide damer. Jeg forstår sgu ikke, du får tid til at skrive. Der er mange tusind damer. Men jeg har nok i en, altså sengen en. Nej, som min dame. Så kælen og så klog og med flotte ben. Der er ikke noget som damer. Når bare jeg tænker på os, rister jeg i gråd. Der er en som min dame. Hun klapper mig så flit og alt sådan noget. Ja! Du behøver da ikke slukke, fordi jeg er kommet. Dag. Damen, det er mine skolekammerater. Og det er min kone, direktør Nielsen.